De fleste kender filmklassikeren Ørneborgen om Clint Eastwoods forsøg på at befri en allieret bag fjendens linjer. In a town called Werfen, at the Schloss Adler, the castle of the eagles, believe me, is well named, because only an eagle can get to it. Filmhistorien har sin Ørneborg. Og med den ballast 90 minutters fodbold kan give, kan vi nu konkludere, at FC Midtjylland også har fået sit eget forsvarsbolværk. I hvert fald i et par uger. Somebody's got to be crazy. En af den slags slagmarker, hvor fjenden bukker under eller tvinges til at desertere. Det kan siges meget enkelt og optimistisk. Det bliver en uindtagelig festning. Vi har før spillet for 11.000 og også flere, men det er første gang, jeg har brugt det i hvert fald, hvor de holder med mig. Stadion, og vi skulle møde dig, så skulle du stort set have nøglerne med, fordi så skulle du låse op, ikke? Så i dag, der kom vi herude, og der var sang og hygge, og tilskuerne var rimelig på plads, ikke? Så det dufter lidt af fodbold. Det er drømmedag for mig, jeg kan aldrig glemme det. Jeg kan godt forstå, at hold som Brøndby og FCK, de kan trumle derud af i 90 minutter med den opbakning, de har på hjemmebane. Sådan en havde vi også i dag. Kommer I til at kunne gøre det samme? Ja, det gør vi. Vi skal i hvert fald vinde nogle flere hjemmekampe, og nu er vi startet med den første, og nu kommer de bare i flink. Det er jo en fantastisk ramme at spille i, ikke? De har været vant til at spille ude på ICA stadion igennem lang tid, hvor der mange gange har været 3.000 eller 3.500 i en ikke særlig hyggelig kulisse, og nu har de altså et kanonstadion, hvor stemningen er helt enestående, så det betyder rigtig, rigtig meget. Er det et sted, som udeholdende fremover skal frygte det her sted? Ja, selvfølgelig skal det. Hvad er der at frygte? Jo, sådan her ser Midtjyder ud, når de har vundet 6-0. Det bliver ikke sjovt at komme på besøg i Herning fremover. Og så ikke et ord om, hvordan filmen om Ørneborgen ender.